spændingen ved spillet. Det er det, BetSafe handler om. Er du klar? Lige nu kan du få dit første indskud fordoblet, så du får dobbelt så meget live-bet-spænding på Rungsteds kampe. BetSafe. In it to win it. Et nyt femmålsnederlag i dag. Er det en lidt dårlig vane? Ja, det tror jeg ikke bliver en vane. Det ved man jo aldrig. Igen i dag synes jeg, at spillet er til meget mere, men man kan jo sige, at det er jo det, der kommer på tavlen, der tæller. Vi spiller i bedre tempo, mere konstant i dag, end vi gjorde i Odense, laver langt færre fejl, men alligevel er Sønderjysk pivskarpe. De spiller simpelthen en god kamp. Sønderjysk spiller en rigtig god kamp. Mølikovski står fænomenalt godt i målet, og kampen vipper jo ved 3-1. Hvor vi faktisk er på vej tilbage fra 0-3. Vi har bukken triller også på stregen den ene gang, men det bliver Sønderjysk, der får 4-1. I bliver straffet utrolig hårdt på de fejl, der bliver lavet, og det er rigtigt set? Det er fuldstændig rigtigt. Så mange fejl er der ikke? Ja, det er der jo, altså. Men Sønderjysk er blevet skarpet. Hvad er det for nogle ting, der skal forbedres frem mod Herlevkampen? Først og fremmest skal vores, selvom vi spiller godt i dag, så skal vores pukomgang blive endnu hurtigere, fordi det gør jo, at nogle af de situationer, vi kommer i, hvor Sønderjyske presser, også hvor vi får langsomme pukomgangen, der får de jo fat i pukken, og vi med hurtigere pukomgang vil kunne spille os ud af de situationer. Og så skal vores markeringsspil, vores spil rundt om eget mål, skal altså blive bedre. Og så er der hårdere udspillet rundt om eget mål. Så er der et par debutanter i dag, der ikke har været så meget mere. Er der en chance for, at de er bedre indspillet, eller hvordan opfatter du det i dag? Altså, det ting tager tid, og det var Kisums første kamp efter lang tid. Det var første kamp for Drew, og de gjorde det rigtig godt, men der er jo ingen tvivl om, at de er bedre om et par uger. Er der nogen, du sådan lige kan fremhæve, som du synes har en ekstra god kamp i dag?